Der er i dag rigtig, rigtig meget fokus på udsatte unge, på restgruppen, på dem, der ikke klarer sig uddannelsesmæssigt. Der er fokus på, hvordan vi i det danske samfund skal sikre vores velfærd gennem det at få flere unge til at gennemføre uddannelse. Der bliver snakket om det i nytårstaler i mange forskellige politiske sammenhænge, og det er et ekko ud i det danske samfund, at uddannelse, uddannelse og uddannelse skal der til. Men vi har en gruppe af unge, som hænger i systemet, og som af forskellige grunde, som vi skal komme ind på, og som jeg skal komme ind på her, ikke gennemfører uddannelse og har udfordringer i den forbindelse. Og det er dem, vi skal have fokus på i dag. For de unge, der er der tale om, at det er en generation stoleleg. Det er det, vi har nu. Vi har en krise i samfundet. De unge, mere end alle andre, vil jeg sige, ser og mærker, at der er tale om en stoleleg, hvor der ikke er plads til alle. Det, der har sat dagsordenen, er, at vi i Danmark har haft masser af undersøgelser, internationale undersøgelser, især PISA-undersøgelsen er rigtig godt kendt, og er en undersøgelse, der peger på, at vi har en gruppe, og den er på omkring sådan 15-17% af den danske ungdom. Det vil sige, vi kan tænke, at det er cirka hver femte, sjette ung, I møder på gaden, som faktisk har de her problemer i deres møde med uddannelsessystemet. Og der har der været et, og er nu, en slags chokbølge ud i det danske uddannelsessystem, der handler om, at den gruppe skal vi have med, og vi skal gøre særlige indsatser i den forbindelse. Så kan vi se, at der er en cirka 10-12% af de unge, som, og der skal I forestille jer igen være 6. ung, der ikke gennemfører mere end 9. eller 10. klasse. Og det peger alle undersøgelser på, er en kæmpe udfordring, hvis man skal kunne klare sig på arbejdsmarkedet og skal kunne bide sig fast. Så det er en vigtig opgave, men også en rigtig svær opgave. Der er i dag blandt de unge en væsentlig højere ledighed, og de rammes gennemsnitligt væsentligt mere af ledighed end alle andre aldersgrupper. Det er selvfølgelig også en trussel i en tid, hvor der er mangel på jobs, at vi især kommer til at tabe nogle af de unge. Og frygten er jo, at vi får en hel generation af unge, som vi taber, fordi der simpelthen ikke bliver plads til dem. Vi har ikke brug for dem. Der kan være ledige arbejdspladser, men der er ikke kvalifikationer hos de unge, som ikke har jobs til at kunne indtage de arbejdspladser. Og så ser vi noget andet, det er, at der er rigtig meget fokus på, at de her unge skal tage uddannelse. Det kommer jeg tilbage til om lidt. Men det giver så udslag til, at mange unge bliver sendt i uddannelse. De starter på en ungdomsuddannelse, er i uddannelsessystemet. Men faktisk, og det er der rigtig mange, der ved, både de unge selv og underviserne, er der en del af dem, som altså ikke har chancer for at gennemføre i virkeligheden. Eller hvor chancerne er relativt små. Og det vil sige, og det har vi ikke tal på, men altså, der skjuler sig med meget stor sandsynlighed en væsentlig større andel ledige unge end de 10-12%, vi snakker om her, inde i uddannelsessystemet. De er i gang med en erhvervsuddannelse, kan ikke få en praktikplads, starter på et nyt grundforløb, får ikke en praktikplads der heller, starter på et nyt igen. Der kan være unge, der starter op til 5-6 grundforløb på en erhvervsuddannelse, så får de ikke en praktikplads, så starter de videre på noget nyt. Og det er jo en slags skjult ledighed, et hamsterhjul, hvis man kunne kalde det det. Så det vil sige, at vi står i dag i en situation, der er ikke plads til alle de unge, og de ved det, og det er en slags stoleleg. Der er ikke stole nok til alle, og de unge kæmper for at få lov at være med. Samfundsmæssigt, så bliver det hægtet sådan op af vores politikere, som jeg også var inde på, at det her, det gælder selve vores velfærdsstats overlevelse. Det gælder det, at vi som samfund skal kunne sikre os fremadrettet, at sikre, at der er nogen til at tage sig af vores gamle, at der kommer skattekroner i statskassen. Og det handler alt sammen om, at de unge skal på banen. Og der er et citat her fra Uddannelseskommissionen fra 2009, hvor der står: Danmark står på en brændende platform, hvor fremtidens krav til unge er, at de alle skal have en uddannelse. Og det er det signal, der går igen. Det går igen i beskæftigelsespolitikken, det går igen i uddannelsespolitikken, som en af de højeste målsætninger, der er på de to områder. Så det politiske svar her, det er at også for de unge ledige, uddannelse, uddannelse, uddannelse og stadig mere uddannelse. Der har været nyheder så sent som de seneste dage om, at vi skal have stadig flere unge, der er ledige, der kommer til at gennemføre uddannelse, og jobcentrene gør det ikke godt nok, de skal have endnu flere i gang. Hvad er så den store udfordring nu? Det er, problemet er ikke at få de unge til at starte på en uddannelse.
Det er nemt i et jobcenter at vende en ung og sige, at du skal gå og tage en uddannelse. De unge føler sig tvunget til det, de er ikke motiveret til det, en stor del af dem. De har haft masser af nederlag med sig, men de går i gang alligevel. Udfordringen er faktisk ikke at få de unge i gang. Udfordringen er fastholdelse og mening, at de unge kan se en idé med at være der, at de kan leve op til de krav, der er der, og det vil jeg komme nærmere ind på også. Hvis vi deler lige ved den brede ungdomsgruppe, så ser vi nogle forandringer i de her år, som spiller ind på den store brede gruppe, men som også har betydning for dem, der er allermest udsatte. Det vi ser, det er, at der er en generel tendens til, at unge forventninger om, hvad det gode liv er, hvad livet skal bringe dem, at der ser vi sådan en slags, det man kunne kalde en forventningseksplosion. Det er, at hvis ikke alt er perfekt og går godt, at man klarer sig godt i skolen, ser godt ud, har de rigtige venner, de rigtige kærester, seksuelle oplevelser osv., så har man en oplevelse af, at så er man unormal, så er det forkert. Og det lægger et enormt pres på de unge, og dermed også ekstra på de udsatte unge. Så ser vi, at der sker nogle voldsomme forandringer i de her år med selve det, vi kan kalde ungdomsfasen. Altså, hvornår er man ung? Man bliver ung stadig tidligere i dag. Altså, barndom er næsten ved at forsvinde. Så vi ender med at gå fra helt klodsestadiet og så til allerede at begynde at adressere en ungdomskultur. Hvordan ser man ud? Hvordan er man på nettet? Har man en profil osv.? Altså, ungdomskulturen sniger sig nedad. Og ungdomsfasen sniger sig også opad i alder. Der går stadig længere tid, hvor vi er under uddannelse, eller stadig bliver forsørget af vores forældre, eller hvad det nu måtte være. Og på det, at ungdomsfasen bliver bredere, er med til også at gøre det mere uklart. Hvad skal der egentlig til? Hvad kan vi forvente af vores unge? Kan man forvente, at en 16-årig selv styrer sine sengetider? Eller er det skolen, der skal sende sms'er om morgenen og vække de unge? Eller er det forældrene? Eller hvem skal kunne hvad i hvilken alder, og hvem tager ansvar for hvad? Det er der en stor, hvad skal vi sige, åbenhed overfor og uklarhed omkring i forhold til den brede ungegruppe. Og så ser vi også, at forældrerollen i takt med denne her, hvad skal vi sige, større åbenhed og uafklarethed, også bliver mere diffus. Fordi hvad er forældrerollen? Og vi kan se, at flere og flere forældre i den brede gruppe af unge ser deres rolle som værende, at de skal følge, coache, spare med deres unge, som nogle lærere, jeg hørte på et lærerværelse sige om den opgave, man laver i 9. og 10. klasse, en obligatorisk selvvalgt opgave, som det hedder, den havde de omdøbt til forældreopgaven. For der havde forældrene taget fri fra arbejde og skulle spare med deres børn og unge om, hvad skal der stå i opgaven, og hvordan skulle man håndtere det, og hvordan bygger man disposition op osv., at forældrene hos mange af de unge er rigtig langt indover. Og det har den bieffekt, at de unge, som ikke har den type forældre på bagsmækken, de møder en anden type polarisering, eller de møder en anden type udsathed, fordi de har ikke samme hjælp. Og der bliver skoler og uddannelsesinstitutioner i dag i stadig stigende grad nødt til at gå ind og lave de laver så morgenvækning, eller morgenmad, eller ringer hjem og laver lektiecafé osv. Alt sammen noget, man i virkeligheden kunne tænke som sådan nogle forældrekompenserende ordninger, der skal dæppe op for, at det ikke er alle unge, der har de her forældre med sig. Det vi ser hos de unge, som er allermest udsatte, det er en massiv følelse af eksklusion, altså oplevelse af at være hægtet fuldstændig af. Og vi laver sådan en del af den måde, vi forsker på, i Center for Ungdomsforskning laver vi billedøvelser med de unge, som vi bruger som en del af vores datamateriale. Og det vil sige, at vi beder de unge vælge mellem 200-300 billeder. Og et af de billeder, der bliver valgt allermest, er det her billede af et nyfødt spædbarn, et for tidligt født spædbarn, som jo viser den skrøbelighed og usikkerhed, nogle af de her unge oplever præger deres situation. Og vi beder dem også skrive noget tekst til, og den her 19-årige dreng skriver: "Jeg føler mig skrøbelig, minus erhvervserfaring, derfor har ingen brug for mig." Og en anden, igen 19-årig dreng, skriver: "Ingen generel uddannelse, prøver, men står alligevel i bunden som ufaglært." Og det er den gennemgående og gennemgribende oplevelse hos de her unge, at de på den måde, som arbejdsmarkedet udvikler sig, ikke føler, at de har en chance for at kunne gøre sig gældende. Vi møder dem også i vores undersøgelser, når vi ser på, hvordan de møder uddannelsessystemet. Det, der sker i beskæftigelsespolitikken i dag, det er jo, at de unge bliver vendt i døren, som man kalder det. Det vil sige, at det øjeblik, de træder ind på et jobcenter, så får de at vide, du skal ikke være arbejdsløs, du skal tage dig en uddannelse, for det er det, der kan sikre din fremtid. Det vil sige, at de unge starter med en uddannelse. Og når vi har lavet undersøgelser, den undersøgelse, jeg har lavet her, der følger jeg nogle af de unge, når de så starter på en uddannelse, nogle af de her udsatte unge.
Og det vi ser her, det er, at de anlægger forskellige strategier for, hvordan de kan håndtere det her møde med uddannelsessystemet. Og den første, og der skal I ikke tænke det som en gruppe af unge, men den første strategi, og unge kan sagtens have flere forskellige strategier på en gang eller skifte imellem. Så I skal tænke det som nogle tendenser, der kan præge den måde, de her unge møder uddannelse på. Og det første er det, jeg har kaldt unge med en vilde strategi. Og det er nogle unge, som er stærkt udsatte, har en stærkt udsat baggrund, har haft svære liv, svær baggrund, social baggrund, har kæmpet med store problemer op gennem deres folkeskoleperioder, som regel også efter. Og når de starter uddannelsen, så sker der det for dem, og det er den gode historie af dem, I kommer til at høre her. Den gode historie, eller den gode strategi her, er, at nogle af de her unge virkelig former, og vi kan desværre ikke sige præcis hvorfor, en slags vilde strategi, de vil lykkes med det her. Og nogle af dem siger sådan her, da jeg startede på den her uddannelse, så fik jeg lige pludselig højere karakterer, end jeg nogensinde havde fået her før. Er det rigtigt? Er det seriøst med det her studie, spørger jeg så. Ja, det er faktisk først nu, jeg gør noget ud af mit liv. Hvordan kan det være? Jamen, det er jo på tide. Jeg har ikke lavet noget siden 4. klasse. I folkeskolen, der sad jeg faktisk nede ved rektor. Men nu, der skal jo ske et eller andet, og man skal jo få noget ud af tingene. Så derfor har jeg taget en beslutning om at gøre noget ved mit liv. Og det er et eksempel og et citat fra en ung, som har og former sådan en slags viljestrategi. Men det er en gruppe, eller hvad man nu skal sige, en strategi i mødet. Vi møder også unge, som har andre typer af strategier. Næste strategi, jeg vil præsentere for, det er nogle unge, som har det, vi kalder en passiv strategi. Og de oplever at færdes på uddannelserne på en måde, som, skal I forestille jer, altså bare lige ved at sige, bevæger sig langs panelerne, har så lidt kontakt som muligt med læreren, så lidt kontakt som muligt med de andre elever. Og mange af dem har sådan, synes de selv, meget styr på, hvor meget fravær kan man have, inden man lige pludselig bliver truet i forhold til at blive smidt ud. Og de holder sig hele tiden passivt, hvad skal vi sige, i randen af uddannelsen. Og jeg vil læse højt for jer et citat, som kommer fra en observation, jeg har lavet med en ung, som har haft sådan en strategi. Og den her unge er blevet indkaldt til en samtale. Han havde lige forregnet sig lidt. Han troede, han ikke havde for meget fravær, men det havde han. Og han er nu kommet til en samtale, og I skal se for jer, han sidder foran sin lærer og vejleder, som så udspiller selvfølgelig en dialog. Og læreren siger, vi har kaldt dig til den her samtale, fordi du har for meget fravær, og det går altså ikke. Siger han, nej. Du mister for mange timer, og du lærer ikke det, du skal. Jeg ved det godt. Jamen, hvorfor har du så meget fravær? Det ved jeg ikke. Keder du dig her på skolen? Nej. Kan du lide at være her? Ja. Jamen, kan du så ikke se, at det er lidt dumt at blive smidt ud på grund af fravær? Jo, og nu kommer han så lidt mere på banen. Jeg har bare svært ved at komme op om morgenen. Og nu prøver læreren så. Jamen, det må du altså blive bedre til. Nu er det alvor, det går ikke mere. Jeg ved det godt. Ja, men skal vi så ikke aftale, at du bliver bedre til det? Jo, altså stil dit vækkeur og kom ud af dynerne. Ja. Har vi så en aftale? Ja. Kommer du så til tiden i morgen? Ja. Jamen, så regner jeg med dig. Ja, okay. Og det vi ser her, det er, at vi har en ung og en lærer underviser, som prøver at nå ud efter den her ung, men mangler de pædagogiske redskaber til, hvordan skal jeg komme i kontakt med den her unge? Og det er det gennemgående. Der er en stor gruppe af unge, som vi faktisk har svært ved at få greb om. De smutter som sådan en fisk mellem fingrene, eller sand mellem fingrene. Og den unge kommer igennem den her samtale med en strategi, der hedder, at jo mere systematisk jeg svarer ja på alle spørgsmål, jo hurtigere afslutter jeg den her samtale og kommer ud af den her rigtig ubehagelige situation, som for nogen opleves som mest af alt det forhør. Og læreren står magtesløs tilbage. Og det er så nogle af de ting, der gemmer sig bag de her mange unge, som har svært ved at bide sig fast i uddannelsessystemet, at vi også pædagogisk set rigtig svært ved at finde ud af, hvordan vi skal nå dem. Og de unge her har ikke tillid til voksne. De her unge beskriver de gode voksne som nogen, der ikke gør skade på en. Det vil sige, at det er unge, der har stor, stor mistillid til, at nogen ved dem det godt, og at der er nogen voksne, der ønsker at hjælpe dem med noget. Så det er det, der danner grundlag for deres møde med uddannelse. Og det samme gør sig gældende for den næste strategi, unge med en konfronterende, hvor I skal tænke jer, at
at de unge med en passiv strategi netop forholder sig meget distanceret til uddannelse, så er de unge med en konfronterende strategi nogen, der er meget mere, hvad kan vi sige, aggressiv på banen og også, hvad skal vi sige, giver læreren modstand på en helt anden måde. Og det kommer til udtryk i det eksempel, jeg vil læse her. Det er igen en udsat ung, som har en tung social bagage med sig. Og her skal I se en, ham jeg læser højt fra her, en stor fyr, som har været igennem en masse møg, og han startede på en erhvervsuddannelse på den måde, at han har fået en betinget dom, så han har fået at vide, du kan komme ind og sidde, eller du kan starte på en uddannelse. Og så tænkte han sig rigtig grundigt om, og så valgte han at starte på en uddannelse. Og det han siger, det er, jeg tager bare pis på folk, jeg gør det sjovt for mig selv i stedet for, sådan kan jeg godt lide det at omgås dem og sådan noget. Og hvis de siger noget, så griner jeg af dem. Ja, så bliver det måske lidt negativt, men jeg hører ikke så meget efter, altså. Jeg spørger, hvis I ikke vil så gå ud og ryge for det meste, så går jeg bare ud og ryger. Hvorfor gør du egentlig ikke det, spørger ham. Det ved jeg ikke. Altså, jeg gider ikke have, at folk skal spørge om tingene og sådan noget. Jeg ved godt, at det skal man jo gå i skole. Så bemærk, det er en ung, der godt kan aflæse koderne. Men alle andre skal jo også gøre det, som man siger. Så selvfølgelig skal jeg også gøre det. Jeg kan bare ikke rigtig indrette mig efter det. Jeg vil gerne være mig selv. Jeg har også passet mig selv på gaden og sådan noget, og jeg tror, det er lidt med det, jeg gør, så jeg gider ikke have, at folk skal bestemme over mig. Vi kan hurtigt dømme sådan en ung som værende forkælet. Nu skal han disciplineres, vaske, klippes og sendes i arbejde og forstå det her alvor. Men vi taler om unge, der har været udsat for massiv svigt, som har svært ved at vinde tillid, og det her det er en overlevelsesstrategi, som har hjulpet den her unge fyr så langt, som han er i dag. Og den overlevelsesstrategi oplever han pludselig ikke kan bruges i uddannelsessystemet, så han er ligesom magtesløs over for, hvordan han skal komme til at være på uddannelsen, for han vil gerne være der. Der er ikke nogen af de her unge, der ikke ønsker at gennemføre en uddannelse eller få en uddannelse, men de magter ikke det møde, de har ikke strategierne til det. Og det gør så også gældende for den sidste gruppe, som jeg har kaldt unge med en standby-strategi. Og der skal I se for nogle unge, som er... Og der er faktisk en overvægt af piger, men det er svært at sige, fordi det ikke er en kvantitativ undersøgelse, som er sovset ind i problemer. Det kan være, de ikke har noget sted at bo, og de skal i øvrigt også hjem og passe deres søskende, fordi en mor har depressioner, og halvdelen af tiden er hun så psykisk syg, at hun ikke kan passe søskende. Så skal man lige hjem og hente søskende, og så skylder man i øvrigt en masse penge. Det er unge, som er sovset ind i en kæde af problemstillinger, der ikke har noget som helst med uddannelse at gøre. Og de er i gang med uddannelse, fordi det er der, de mest kan få lov at være i fred i dag. Hvis man er ledig eller ikke er i gang med noget, så er man stort set jagtet vildt. Sådan oplever de unge det. Så de er, og det er det eksempel, jeg vil komme med her, også en ung pige, som selvfølgelig er i gang med uddannelse, fordi det er der, hun har mest pause trods alt. Og hun har en standby-strategi, som også fremgår, det vil jeg læse højt for jer. Hun siger, jamen jeg er sgu også nok glad nok for at gå her og sådan noget. Hvordan skal jeg lige forklare? Nu har jeg simpelthen så mange problemer lige nu og alt sådan noget, så jeg prøver at passe skolen så godt jeg kan. Når der går lidt tid, så begynder jeg stille og roligt at søge arbejde, for jeg synes, det er rimeligt at søge arbejde nu, når der er så meget rod i det hele. Så bemærk, lige så snart hun får en lille smule overskud, så vil hun faktisk begynde at søge arbejde, for hun kan ikke rumme uddannelse, hun kan ikke rumme læring. Læreren prøvede jo at hjælpe mig med det og sådan noget, min kontaktlærer, og han kan jo godt se, at en 18-årig pige kan sgu ikke klare alle de ting sådan på én gang. Så spørger jeg dig, hvordan hjælper læreren, ja, altså nu tager vi op på kommunen her i morgen og hører, hvor langt de er med det hele. Så lærerrollen her med nogle af de her unge ekspanderer jo vildt. Læreren skal med op på kommunen, og det rejser et pædagogisk spørgsmål om, hvor langt skal lærerrollen egentlig trækkes i forhold til at hjælpe nogle af de her udsatte unge. Fordi her er det unge, der bliver sendt ud i uddannelse, men som i virkeligheden måske mere har brug for væresteder end læresteder lige der. I hvert fald, når vi taler de her unge med en standby-strategi. Så I kan se, der fremgår af de her strategier, så er der tale om komplekse problemstillinger, komplekse forhold, der gør sig gældende, når de her unge møder uddannelsessystemet og skal bringes til at gennemføre uddannelse. Det er ikke et spørgsmål om bare at sende dem afsted, og så er den fikset. Det er de unge, når vi spørger dem også i nogle bredere kvantitative undersøgelser, det er de unge efterlyser, det er de her ting. De efterlyser meningsfulde, statusgivende tilbud, der også rammer der, hvor de er. De efterlyser tilbud, hvor man ikke bare er sat på en venteposition, men hvor man faktisk også udvikler sig i forhold til nogle af de ting, man kan. Og her er der ikke så meget tanke for de unge på standby, som har brug for hjælp til de problemer, de står i, men mere nogle af de andre unge, som faktisk meget gerne vil flytte sig, men ikke oplever, at de ordinære uddannelser kan løfte den opgave. Så efterlyser de et bredt uddannelsesbegreb,
at skole og uddannelse ikke kun er en boglig aktivitet, men også noget, hvor man bruger sig selv, hvor der er noget praktisk arbejde, hvor der er afvekslende undervisning. De efterlyser, at der kan være mange veje til uddannelse. At man kan have noget arbejde i en periode, noget uddannelse, blande tingene, så det ikke er noget, man går for træt i og for død i. Mindre pres, mere tid. Lige i øjeblikket er der meget pres på, at de unge skal hurtigt igennem uddannelsessystemet. Jeg mener, at der politisk skal prioriteres mellem, vil vi have de unge igennem, eller skal det gå hurtigt? Der er ikke plads til begge. Det trækker i hver sin retning, når vi har at gøre med de her allermest udsatte unge. Og der har de unge, nogle af dem, mere brug for tid. Så hjælp til personlige problemer. Der skal være personlig støtte til nogle af de her unge. Det er de massivt brug for. Og mange af dem oplever, at der er rigtig mange personer ind over deres liv, men de adresserer forskellige dele. Nogle tager sig af misbrug, nogle tager sig af det økonomiske, nogle tager sig af uddannelsesvejledning. De unge har faktisk brug for, at de her funktioner bliver tænkt sammen, og der er et samarbejde. Og så har de brug for fællesskaber, hvor de ikke oplever, at de står så massivt alene, som de oplever mange af de unge, de gør med de problemstillinger, de har. Til sidst vil jeg forsøge at komme med nogle anbefalinger. Hvad kan man gøre for at sikre, at de unge kan komme ind i uddannelsessystemet på sigt, få en uddannelse, så vi kan få det løft af vores velfærdsstat, som vi har brug for fremadrettet, og sådan, så de her unge også har en større chance for at klare sig på arbejdsmarkedet. Og det, vi i vores undersøgelser i Center for Ungdomsforskning kan se, betyder noget, det er, at der er et samarbejde mellem institutioner, forvaltninger og forskellige funktioner omkring den unge. Der skal ske et samarbejde. Det er ikke nok, at man som jobcenter sender en ung over på en erhvervsuddannelse og tænker, det går nok. Der er gang i nu også at i gang sætte brobygningsforløb og se nærmere på dem, og det er rigtig vigtigt, at det samarbejde rundt omkring den unge kommer til at fungere bedre. Så er der brug for reelle muligheder for ikke-parate unge. Som jeg var inde før, så skal det faktisk være nogle muligheder, som de unge oplever at adressere der, hvor de er. Det skal ikke være for langt væk fra, hvad de oplever læringsmæssigt at kunne forstå og begribe og føle sig mødt af. Så der skal være nogle, det, de oplever som reelle veje og muligheder for dem. Så er der brug for nogle tilbud, der rummer elementer af uddannelse og arbejde. At vi ikke skelner så voldsomt mellem uddannelse på den ene side og arbejde på den anden side, men tænker de to ting sammen. For nogle af de her unge, der er der ingen tvivl om, at vejen til uddannelse går gennem arbejde. Og at vi har brug for også et arbejdsmarked, der begynder at tage et ansvar for at løfte de her unge igennem på den ene eller den anden måde. Så er der tilbud om gennemgående tillidspersoner. Nogen, som den unge altid oplever at kunne henvende sig til, få støtte hos. Og det skal være ikke en tillidsperson, som nødvendigvis er. At det kan være en tillidsperson, som den unge selv har været med til at vælge. Det kan være en tidligere lærer, en onkel eller en anden person, som på en anden måde har den unges tillid, fordi nogle af de unge kan, som jeg har tidligere været inde på, være meget svære at få fat på. Og så til sidst er det vigtigt efter min vurdering, at vi ikke kun laver særlige tilbud for de ressourcesvage unge, men at vi faktisk også har opmærksomhed ind i de ordinære uddannelser, ind i undervisningslokalerne, hvor der er fokus på hverdag, mødet mellem fag, lærer og elev, altså at der i den hverdag bliver tid til, at lærerne har overskud til at se på den meget brede gruppe af unge, der skal adresseres. I dag har vi brug for, at så mange unge kan blive inkluderet som muligt i vores ordinære tilbud, men det kræver faktisk, at der gøres en kæmpe indsats for at kunne sikre inklusionen der. Og det er en stor opgave, og det er en vanskelig opgave, så opsamlende på det, der vil være min pointe i dag til jer, så er det, at hvis vi skal løfte den her opgave, så er der et stort arbejde forud, og vi længes efter, at der er nogle hurtige fix, nogle hurtige snuptag til, hvordan vi løfter den her udfordring. En mere dansk time i 4. klasse, og så har vi fikset problemet med udsatte unge, der ikke gennemfører uddannelse. Det ville være skønt, hvis det var så enkelt, men det er komplekst, og der er mange ting, der skal til. Så det er de mange små indsatser, der tilsammen skal gøre, at vi på sigt forhåbentlig bliver bedre til at få så mange unge som muligt igennem det danske uddannelsessystem, og dermed også få mulighed for at sikre den velfærdsstat, som vi alle sammen jo i alt overvejende grad er glade for.